mere i Jysk Park. Jeg tror sgu, at der er nogen, der har set bilen i dag. Det vil jeg i hvert fald håbe. Og den er også beregnet til, at I skal se den. Jeg håber, I har set nogle af jeres kunder eller nogle af jeres ansatte har været forbi Græsted Krammermarked og her i lørdag den 4. juni. Og nyt er, at jeg har lavet så meget reklame for Jyske Bank, og det er jo helt gratis. I skal ikke betale 5 flade øre for det. Jeg står og sørger for økonomien. Jeg har betalt for alle klistermærker, og jeg skal nok hjælpe jer til at blive kendt alt det, jeg kan, og det er gratis. Okay, have en dejlig pinse.